Beijing? We made it. Det var vanvittigt, det her. I like your hair. You like my hair? Okay. Like it, bro. You have. Yes. Jeg kan godt mærke, at jeg ikke er den samme person, inden jeg tog afsted til Kina. Hvor er vi på vej hen nu, Næ? Vej til Beijing. Til Beijing? Beijing, baby. Ja, tak. Kommer vi lige over på dig her? Ja. Du er vågen nu? Ej, Lidt mere vågen? Vi begynder at være til stede nu. Okay. Hvordan føles det at få taget billeder her i Kina? Det er stort. Det rammer fame nu. Det er ramt fame nu. Meget tid til her. That's the video, guys. Hvad så, Annie? Jamen, jeg har udledet det til fedt.看完以后落的脚。 Det er godt at høre. Så er der også lidt af folk her. Fuck, vi er ved at dø, mand. Jeg kan godt mærke, at du har meget tiltro til. Du har meget tiltro til den her kultur. For so long I've been ashamed of who I really am. Wow. Baby, I was faithless, Det var vanvittigt, det her. almost didn't make it. Det billede er langt bedre. Vi overlevede. Vi overlevede. With myself, Det er hårdt, det her. Jeg synes, det er hårdt. We have Easter, but
Ja, nu er vi i hvert fald første etape. Så ruller vi ud i lyset. Op til Gud. Op til Gud. Prøv at se, hvor luksus det er i Kat. Du kan bare gå ind. Det er bare det, der skal det med trafikken. Så bilerne kan komme igennem fra den anden side. Det virker bare lidt voldsomt, synes jeg. Folk kigger også her. Sådan, hvad fanden foregår der-agtigt. Mine damer og herrer, prøv at se her. Der er stadig flere kameraer, der opsporer os. Ja, tak. Hvad så, min fine ven? How you doing, man? You good? Ja, det er måske lidt scary at være herinde. Er det ikke det? Nej, det er faktisk ikke. Det er det ikke. Det er ikke scary? Nej. Det er lige så snart kameraet frem, så er det ikke scary, men når vi ikke optager Det er stort. Wow. Det kan være, at lyden er lidt knas her, men det går nok. Og vi har taget vores egen lille personlige Uber. Nærmere os. Men det er sådan, det ser ud lige nu. Jeg ved ikke, om det er fokus. Nikolaj er her. Jeg er her. Vi gør det sgu. Det er godt nok stejlt, det her. Pas på, Næ. So which club? This one is my home club in my home city in Denmark. Okay, nice. Nice. Thank you. Nice. Amazing. Kan du se trappen? Stigen deroppe? Jeg ved det. Præcis. Søgner, mand. Der er alle menneskerne. Crazy. Denmark, yeah. He's also from Denmark. We're from Denmark, yeah. We're from Denmark, yeah. 这个啥的，那个 professional。 Yeah, pro. I like your hair. You like my hair? Okay. Like it. Bro, you have handsome. Yes. I want a picture. Yeah, sure.
Okay. Just Yeah, we're vlogging. funny vlogging, YouTube kind of stuff, but it's. Let's go. Let's go. Jeg er så lige kommet hjem nu fra turen i Kina, og det, der er rigtig mange ting, jeg skal pakke ud. Det er der. Og det føles meget, og det føles sygt mærkeligt. Det er godt nok noget af en omvæltning at komme hjem til Danmark igen, og så skulle vende sig til den her kultur, og så skal komme tilbage til min daglige rytme. Jeg kan godt mærke, at jeg ikke er den samme person, inden jeg tog afsted til Kina. Jeg kan godt mærke, at der er sket nogle ændringer. Så alt det alt Kina var rimelig crazy, og jeg tænker, at jeg vil gerne tilbage til landet på et tidspunkt i fremtiden.